også YouTube. Jeg kører lige på cykel her. Fordi nu skal vi op og se, at de graver internet. Så det er lige helt heroppe. Så lige oppe på indvænget. Så det kommer vi lige op og kigge på. Ja, som I kan se, ser det sådan her ud. Og det er kun en halv meter dybt cirka. Nu kan jeg lige kigge herover også. Der er også noget her. Det fører så godt igennem vejen jo. Så der fører her. Og så over til det andet derovre. Der ligger noget helt heroppe, som vi lige vil gå op og kigge på os. Og bare lige for at sige det. Det er sådan en lille minigrav der graver. Her er der åbenbart noget andet kabel, der er blevet gravet ned. Det er en rigtig internetkabel, det her i hvert fald. Så. Ja. Jeg prøver at se, om der er noget andet. Længere der er noget af. Det tror jeg ikke, men vi kan da prøve at kigge. Så hvis det er, der ikke er det, så slutter videoen bare. Måske. Ja. Der var ikke mere for i dag. Jeg lige prøver, at der er noget. Der var ikke noget. Så jeg håber, I kunne lide den her video. Jeg prøver at filme, når de graver kabel nogle andre steder. Fordi at de skal grave kabler rigtig mange steder, kan jeg efter. Så ja. Jeg håber, I kunne lide den her video. Vi ses alle sammen.